Først vil jeg starte med at sige tak til min gode bestyrelsesformand Christian Christiansen og bestyrelse her for introduktionen og den fantastiske opbakning. Jeg nyder, vi har det faktisk rigtig sjovt til vores møder, omgivet af entusiastiske mennesker. Og så en rigtig stor og kæmpe tak til Frank Rickendorff Møller her fra Augustinusfonden og også for Lars Reuter fra E.P. Møllerfonden, der ikke havde mulighed for at være til stede i dag, men som var helt tryg ved det gode samarbejde, fonden har til at lade Frank fortælle lidt om projektet. Så det er en rigtig stor fornøjelse at kunne holde en lokal fejring. Fordi selvom vi er rigtig mange, så er I nærmest lokale alle sammen. Jeg der er inviteret i dag, og det er mig personligt, der har valgt ud, undtagen det med ledsagerne. Det er nogen, jeg synes, der gør en forskel for os her i Savnende Lejre. I bakker op på alle mulige måder. Nogle med frivilligt arbejde, vi nogle går os frivillige med. Vi har vores kollegaer med her i Savnende. Vi har gode samarbejdspartnere med her fra lokalområdet Nationalpark, Roskilde Museum, Vikingskibsmuseet og alle mulige andre, vores erhvervsklub og fonde og hele kommunen også, der er godt repræsenteret i alle mulige sammenhænge. Ikke noget, der kun handler om byggeri, selvom Center for Byggemiljø også er her et eller andet sted. Så tak, fordi det er et fantastisk dejligt sted at få lov at være og få lov at udvikle ting med de muligheder, vi får, fordi nogen tror på det, vi gerne vil. Nu har der været sagt meget om 700-tallets arkitektur, og I står her og siger, ja, det er godt med, ja, vi står her på beton, og der er en kæmpe kran her ved siden af. Jeg vil bare lige sige, hvis I har set de der tonstunge søjler, der blev løftet på plads her kl. 8 i morges, så tror jeg også, at I har været glade for at have en kran. Og som jeg plejer at sige, vikingerne var innovative, havde de også opfundet kran, så havde de i hvert fald brugt den dengang. Og når vi har valgt at gøre det her, så er det fordi, ellers havde vi simpelthen ikke kunne bygge huset. Det er alt for risikabelt. Vi har lige haft arbejdstilsynet herude og inspiceret byggepladsen. Den fik en fin grøn smiley. Og det tror jeg næppe havde fået, havde vi stået med det her tømmer i den her højde på alle mulige andre måder. Så vi står her på det, vi i dag vil betegne som en helt moderne byggeplads. Omgivet af byggematerialer, afspærringer og moderne maskiner. Noget, som vi i dag som moderne mennesker ser som helt almindelig og ganske dagligdags foreteelse, som vi kan se overalt i et moderne samfund i vækst. Og sådan er det jo egentlig også, vi opfatter vores huse. Praktiske foranstaltninger, som vi designer, indretter og udsmykker efter tidens mode og luner, og det sidste nummer er bo bedre eller alt om boligen, og jeg skal have lidt eskapisme og køber nogle af de her livsstilsblade for bare at tænke lidt anderledes nogle gange her. Nu står min kone og smiler, fordi det er mig, der køber damebladene derhjemme, når jeg trænger til at tømme hovedet for alt, der har med historie og arkeologi at gøre. Men for oldtidens mennesker, derimod, som Frank var inde på, for det er jo dem, der fascinerer os og imponerer os. Der var det her at bygge et hus af naturens materialer en helt særlig begivenhed. Det var måske den eneste gang i ens relativt korte liv, man gjorde det. Det var en magisk begivenhed, og måden, man greb det an på, kunne være helt afgørende for husets kræfter, og dermed ens egen, familiens, slægtens og samfundets lykke og fremgang. For naturen og dens fænomener dengang har været fyldt med stærke, iboende kræfter og magter. Og det samme var de ting, man skabte af den. Uanset om det var redskaber, smykker, våben, stive eller for eksempel huse og haller, som I ser her. Fra skriftlige kilder og også fra genstanden selv finder vi nogle gange indridset runer på nogle af de her ting, på svær eller på træspande eller andre ting, eller på smykker, og vi ved derfra, at sådan nogle ting faktisk kunne have deres egne, ofte magiske navne. Det er jo en periode her, når vi går helt tilbage i 1. århundrede efter Kristi, hvor runerne kommer, og jo længere vi når op i tid her i 700-tallet, begynder der selvfølgelig at komme flere og flere indskrifter, ikke lange episke værker, men fattet sig i korthed, ikke som taleren her, men tit med noget med besværgelser og magi. Vi ved også, at sådan en hvad halen egentlig hed den her gang i 700-tallet, som vi har hentet inspiration fra Roskilde Museums udgravninger og som Christensens udgravninger, hvad den hed, ja, det får vi nok aldrig at vide, men jeg er helt sikker på, at den har haft et navn. Så vi kan til gengæld konstatere, takket være Roskilde Museums arbejde og fine publikation, at det i hvert fald var den største bygning, vi kender for hele oldtiden. Og jeg ved, der stadigvæk bliver gravet dernede, og det er jo altid bekymrende, når man først har fået penge og sagt, at det var det største, man har betalt til. Om der nu nogen steder skulle dukke en større hal op, det håber jeg så ikke, selvom jeg er arkeolog, i hvert fald ikke sådan lige med det samme. Og det var også den første, ifølge Tom Christensen, der var opført med en helt ny og særlig konstruktion. Det er lidt svært at se nu, men den her krumme hal
I kan fornemme det krumme skibsformede omrids her. Der vil stå nogle skrå støttestolper, nogle mægtige støttestolper hele vejen rundt omkring huset, der har stabiliseret den her gigantiske tagkonstruktion, som vores gode ingeniører har målt og vejet og lavet alle mulige computermodeller på til snittryk og vindtryk og alt muligt. Og fundet ud af, at de her skrå støttestolper ikke bare har optaget tryk, men de har faktisk også optaget trækkræfter. Og det er noget af det, vi kalder med alle de her forskellige computeranalyser, der ligger forud for det her. Vi har også haft en rigtig dygtig arkitekt, Tegnestuen Kronværk, Kasper Lytteborg her, der har formået at omsætte i sin tid mine lidt skøre visioner, vil nogen sige, i 3D og visualisere det hele. Og det har jo også været et fantastisk parløb, ligesom vi har haft med Roland Arkitekter her, der totalrådgiver Edward Troelsgaard, vores ingeniør, der beregner, Bundesgaard Gård Savværk, der leverer ypperligt tømmer, og så nu Julius Nielsen her, og også Klingenberg Beton, der er her i stedet, som har sørget for, at vi alle sammen står sikkert og godt på fundamenterne. Det er et herligt hold at få lov at arbejde sammen med, så tak for det. Men for at vende tilbage til hallen her, ikke nok med den originale hal nede i gamle lejelå på toppen af en bakketop, men havde faktisk forhøjet bakken med et kunstigt plateau, en meters høj, omgivet af store sten. Så man har ophøjet noget, der i forvejen var stort. Vi hører også om de høje og gavlbrede haller, og vi ved det her, når man ophøjer noget. Vi kender alteret i en kirke. Alta, det betyder faktisk høj på latin. Det er derfor, vi er altaner på vores huse. Det kommer af latin. Jeg har den lille latinprøve. Det er også noget, vi indsigt at huske. Men det er sådan ophøjet noget, vi ser faktisk i religiøs tempelarkitektur. Og det er sådan, vi skal forstå den her hal, vi står i. Så den har helt sikkert haft et navn, der er omgivet af fantastiske fortællinger, myter og sagn. Og netop lejeområdet, eller vores sted, som vi kalder det i vores kommunale brandingstrategi, den har spillet en helt central rolle i myterne om Danmarks ældste kongeslægt, Skjoldungerne. De har også lagt navn til vores gode nationalpark, som også er her et sted, nemlig Nationalpark Skjoldungernes Land. Og det er altså ikke mig, der har valgt navnet, men jeg vil være et skarn at sige, at jeg er ked af, at det blev Skjoldungernes Land. Det er et fantastisk navn. Vi ved fra et af de her gamle heltekvade, Beowulfkvadet, der har rødder helt tilbage i 600-tallet, ifølge filologerne, der beskriver man en af skjoldungekongerne, Rolf Krake, der her skulle have bygget en mægtig hal i kraft af sin dødslykke, det vil sige hans evne til at vinde krig, fodre ørne og ulve og ravne med lig. Det var på den måde, man blev målt som en succesrig leder. Det er en af skyggesiderne, kan man sige, ved datidens samfund, men han havde dødslykke, og han fik så denne her gode idé, og nu citerer jeg ganske kort fra Beowulfkvadet her, oversat i 2009 af Bertel Hårders bror, Andreas Hårder. Han fik så den tanke, den gode Rolf Krake, at han ville befale sit folk at bygge en hal at mødes i, et mødehus, nu bliver det interessant, der var større end menneskers børn kunne minde sig at have hørt om, og uddele alt derindefra til unge og gamle. I rette tid, og nu hører vores entreprenør godt efter, der var noget med dagbøder her, i en fart, synes folk, stod den færdig og redde, den herligste hal, Herod kaldet. Og det er oldengelsk ifølge de skriftkloge for hjortehal. Så der er i hvert fald en af hallerne, der er beskrevet med navne. Så sådan haller, det var ikke bare politiske magtdemonstrationer. Det var også hellige haller, hvor kongen legitimerede sin magt via at påberåbe sig typisk guddommelig afstamning. Og netop skjoldungeslægten, som vi kender her fra Leje, anså deres stamfar Skjold som søn af ingen ringer end selveste Odin, altså asernes øverste konge. Kigger vi lidt mod nord fra Gammel Uppsala, nord fra Stockholm, der har vi også kilder og også faktisk arkeologiske fund af nogle rigtig store haller. Der har vi flere steder fra i Danmark. Nu er jeg ikke kommet ind på dem alle sammen, for nu vil vi have fokuseret på Lejre, og det er stadig det største hus. Men Adam af Bremen, der har vi en kristen munk, der fortæller det i midten af 1000-tallet om en meget stor hal eller tempel, som han kalder det op. Og det er nok faktisk lige præcis sådan en hal, som vi står i i dag, der er det, han kalder et tempel. Og så er han også inspireret lidt af kong Salomons tempel, når han kommer, at det er bygget af guld og alt muligt andet. Han er en god kristen skriftlærer, og det vil han selvfølgelig også godt vise, når han skriver. Men nu skal jeg høre, hvad han skriver. Dette folk, og nu er altså vores gode svenske kollegaer, vi taler omkring, har et vidt berømt tempel, som hedder Uppsala. I nærheden af dette tempel vokser et vældigt træ, der breder sine grene ud til alle sider. Det er stedsegrønt, vinter som sommer. Der er ingen, der ved, hvilken slags træ det er. Måske det var verdenstræet Ask Yggdrasil. Det var i hvert fald en tanke, man kunne få. Og templet er omgivet af en guldkæde, som hænger oppe på tagryggen. Med sit rødgyldne skær stråler den de besøgende i møde på lang afstand. Helligdommen ligger nemlig oppe på et plateau, ganske som vi ser her i gamle lejre, og en rundkreds omsluttet af bjerge,
på en sådan måde, at det minder om et teater. Og de bjerge, Adam af Bremen omtaler her, er formentlig det helt kæmpe store Uppsala-høje, der er, hvad skal man sige, svenskernes pendant til Jellinghøjen. Altså gigantiske kongehøje, anlagt i løbet af jernalder og tidlig vikingetid eller ventetid. I dette tempel, som er bygget helt af guld, og det bliver vores ikke ved at straks sige, trods stor fondstykke, så er det dog ikke guld, tilbeder folket bindestøtter af tre guder. Thor, den mægtigste af dem, har sin tronstol midt i festsalen. Thor han bliver mere og mere populær op gennem vikingetiden. Og på hver siden af ham, der troner Odin og Frej på hver deres plads. Og se, nu kommer vi til et clue, vi håber virker, fordi nu vil jeg godt bede den gode Frank fra Augustinusfonden om at gå ned til højre søjle her. Og så vil jeg godt bede Leif Nielsen her, vores viceborgmester, gå ned til søjlen til venstre. Og så er jeg sikker på, at I kan se, der hænger et hvidt snor. Og når jeg nu tæller til tre, så vil jeg bede om at trække i det. Og så håber jeg, at alle tv-kameraer er klar og øvrigt, at lærret som vores gode oldfru Jette, med, der spejler med alle mulige flagknop, har sat op tidligere i dag. Så vi siger 1, 2, 3, træk! Ja! Fordi det, I ser her nu, det var ikke helt tilfældigt, at I fik lov at trække i hver jeres tråd. Jeg synes jo, Frank, du skulle have lov at trække i Odin, selve asernes gud her, som en af de store donatorer. Og så ved jeg også, Leif, du er god socialdemokrat, så ind til venstre for midten, det tænker jeg, det var også meget passende. Og det er Thor. Og vi kan lige se Odin her, han var jo asernes øverste gud, og samtidig aristokratiets og krigerelitens gud. Og det er lige præcis nogen, der har været i disse her haller. Han repræsenterer jo et visdom, skjaldekunst, ekstase, raseri og sejt magi. Det sætter ham blandt andet i stand til at tale med de døde, de hængte i offerlunde, som en formentlig er hængt til Odins ære. Og derfor sidder han, som I måske kan se, i toppen af verdenstræet Ask Yggdrasil. Og lige for at sige lidt om Ask Yggdrasil, ordet Yg er et af Odins utallige kaldenavne, eller kendinge Yg, den skrækkelige. Og Drasil har noget med hest at gøre. Og når skjaldene digter her i den sene jern eller tidlig vikingetid, så handler det også om at ride galgen. Og nu har I set, at vi har to stykker dyreornamentik her fra sidste halvdel af 600-tallet fra et lille seletøjsbeslag oppe fra Vendelgravfeltet op nord for Uppsala, der er forlæg for det. Vi havde et spændende forskerseminar her. Nogle af forskerne er her i dag i august. Vi er jo i 700-tallet, men vi har valgt at bruge et ældre stil herinde i hallen, fordi vi ved, at de her højsædesøjler har man jo taget med, når man skulle bosætte sig. Hvis man rejste fra Norge til Island, har vi skriftlige kilder. Hvis man var træt af Harald Hårfag og gik i landflygtighed og skulle bosætte sig på Island, så tog man faktisk højsædesulerne med, altså søjlerne med, kastede dem i vandet. Og vi ved fra nogle af de skriftlige kilder, at Thor var på en af dem i hvert fald. Og der, hvor den drev land, det var der, man bosatte sig. Og en af dem, der hed Thorstein Mostreskæg, han bosatte sig der, da han fandt med et halvt år senere, hvor de drev land på Thors Næs, som det blev kaldt. Så det er en spændende fortælling. På den anden har vi jo så Thor, og I vil kunne kigge godt efter, så finder I Mjølner et eller andet sted i snirkemuld-ornamentikken her. Og han er jo opretholdt af kosmos. Han bekæmper konstant universets kaoskræfter. Og jeg, der læser tegneserien Valhalla, som jo er en fantastisk fin tegneserie at læse. Jeg fik den i julegave for et par år siden. Han nedkæmper jo hele tiden de her jætter med sin magiske hammer Mjølner. Men han repræsenterer også frugtbarhed og sikrer blandt andet afgrøderne regn, når han skridt hen over himlen skaber by og torden. Og nu håber vi, at han venter lidt med at spænde gederne for her, fordi vi skal helst ikke have regn lige nu, før vi er færdige her. Men vi skal derfor også afslutte dagen med, ligesom vores forfædre ville have gjort her for en 1300 år siden, ved sådan nogle lejligheder her, så ville de have gjort et eller andet, der var godt for huset og dets beboere. Så vi skal lave sådan et lille særligt magisk husoffer. Det skal nemlig sikre kongehallen, dens beboer, savnlandet, vores sted, Lejre Kommune, Nationalpark Skjoldovernes Land, at de står på god fod med landets vætter. Fordi vætterne er noget, der har betydet noget. Så det, vi skal grave ned her, jætterne kan lige sige, jern eller vikingetid, det var netop de her små underjordiske folk, som var knyttet til gården eller til landet. Vi har skriftlige kilder, der fortæller, når man i de tidlige norske love, når man nærmede sig land, så skulle man faktisk tage dragehovederne af skibene for ikke at skræmme landets vætter. Det var vigtigt. Derfor skal vi gøre noget godt for vætterne. Og hvad kan vi gøre godt? Vi kan selvfølgelig placere nogle små genstande. Jeg har lavet det på en planke, så de er lidt små. Så det, jeg kan sige, vi gør ved kongehallens hovedindgang,
Det er denne platform, hvor ikke alle har plads til at gå over, så nu fortæller jeg, hvad vi gør, og så kan I senere gå over, hvis I har lyst, og så gå ud i mudderet, når vi sammen med vores vølve her, Japke, offrer nemlig et vættelys, det er de her lange ting, til den venstre side, og så en slags tordensten, og det er jo for sten af 17 sten. Og så kan man sige, hvorfor lægger vi nu det ned? Det er jo 70 millioner år gamle fossiler fra en 10-armet sepia-blæksprutte og et søkensvin. Men sådan ting, i hvert fald når vi taler om søkensvine, dem har man fundet siden den allerældste stenalder, som mennesker har samlet op. Og det har man faktisk gjort igennem hele oldtiden, helt op til nyere tid. Min morfar, som var født i 1895, han kaldte det Sebedejsten. Og det har jeg fundet ud af, ja, det var jo jysk, han var nævnt fra Jylland. Men Sebedejsten, det er opkaldt efter Sebedaius fra det nye testamente, der var far til to af apostlene. Jeg mener, det er Jakob og Paulus, så vidt jeg husker. Og de kaldte Tordensønderne. Hvorfor de lige hed Tordensønderne, det ved jeg ikke. Men Sebedaisten, det er altså Sebedaius. Så det her med torden, det er noget, der er knyttet til det. Og vi ved jo i hvert fald, at når man lægger noget ned, der er noget med torden og lyn at gøre. Og i folketroen har man også ment det, at det var spidsen af lynet, de her vættelys. Så så lynet ikke ned igen. Og vi har tallet i fund af de her, søkensvin andre steder. Det har vi ikke lige med de andre her med vættelysene i oldtidskunstekster. Måske har man ikke lagt mærke til det. Det er ikke så meget, man har registreret den her slags faktisk. Men vi synes jo, det på smukkeste vis netop forbinder fortid og nutid. Lige præcis, som vi står på det 21. århundredes fundamenter og bygger vikingetidens fornemme arkitektur ovenpå. Så vi tager lige vættelyset med, fordi jeg driller altid Geocenter Møgelsklint, hvis direktør personligt har overbragt mig disse ting fra deres samling. De har rigtig, rigtig mange tusind af dem. Det er en af vores gode samarbejdspartnere. Og jeg altid driller med, at han påstår, når vi står på folkemødet på Bornholm, man siger, det der, det er jo fra en blæksprutte, og den havde 10 arme og nede for 70 millioner år siden. Så siger jeg altid, hvorfor fanden er så et vættelys? Og så har vi en god dialog, og det handler om, hvordan sproget tit har en meget dyb historie og kulturarv. Nå, men nu skal vi lige til at afslutte min tale her, fordi nu går vores vølve klar til, at vi går hen sammen med Frank og Leif. I får nemlig lov til sammen med vores bestyrelsesformand at lægge hver jeres søpindsvin og et vættelys ned. Og jeg vil sige, at der er et, der er meget stort, og et, der er meget lille her, og jeg ved ikke, om jeg skal lade jer vælge. Det synes jeg faktisk. Nu har vi fået så meget tilbage, både af fondene og kommunen her, så jeg synes, I må selv vælge. Men jeg vil sige, at jeg synes, at Augustinusfonden skal vælge et passende søpindsvin, og så synes jeg, at kommunen skal vælge et passende vættelys. Og nu skal jeg nok afsløre, at Frank Thoen selvfølgelig er også håbet det største, fordi jeg synes, det passer til kongehallen. Så tak, Frank. Jeg havde selv valgt fuldstændig det samme, og et meget smukt vættelys til Leif. Så Jutta, vores vølve, vil nu tage over, og så følges vi ad. I kan ikke alle sammen gå over, så jeg tror, nu skal vi sige, at talerne er færdige. I kan netværke, I kan se det hele i fjernsynet. Min formand vil også have, ja, alle får her. Godt. Og så gennemfører vi lige det her, og så kan I se det på YouTube, garanteret om ganske kort tid, at vi har lagt ud. Men dem, der kan, må godt følge med herhen, der er bare ikke plads til så mange. Så Jutta, vil du ikke tage over, vores trofaste vølve? Jeg tror en kvinde på den her går i stykker. Nå. Hej jo, hej jo! Hej jo, hej jo! Det kan være, at vi skal lade det stå åbent, så kan folk jo tige til hen og se her. Ja, det er ikke en lille
Og vi står simpelthen ved hovedindgangen til Kongehallen, og det er lige præcis her, man skal sørge for, at intet ondt passerer. Og det kender vi langt tilbage i tid og langt op i tid, at man har deponeret sådan ting her. Lige præcis for at sørge for, at intet ondt kommer ind i vores dejlige hal. Det har I hjulpet med nu. Så tak for det. Det er en del af historiefortællingen, vi kommer til at bygge op. Så nu skal vi have kolde øl. Skal vi ikke det? Sådan. Hvad er det hele? Ja. Nu stopper vi det. Det var jo sådan en sund leg. Så vi har en udfordring med den ene. Det tørrer jo, imens vi arbejder på det.